Ja, det holdt hårdt for Caroline Wozniacki i forrige runde. Nede 1-5, nede med to matchbolde, og så får hun vendt rundt. Comeback kit der af Wozniacki. Nu gælder det så tredje runde i Australian Open, Jacob. Hun skal spille mod Kiki Bertens. Ja. Og er selvfølgelig relativt klar favorit. Ja. Relativt stor favorit. Ja, og helt med rette er hun også favorit, og det bør ikke være en kamp, der giver hende problemer. Det kunne man selvfølgelig sige, det burde en kamp mod Jana Fedt. Det kan også være sådan en forskrækkelse i sådan en turnering, der gør, at man så kommer ud af sådan en knibe, som hun får gravet sig ud af der. Det kan også være sådan en, der giver en følelse af, I kan bare komme an. Ja. Altså, I kan ikke lægge mig ned. Ja, det tror jeg, hun bruger her mod Kiki Bertens. Bertens, hun har været i tredje runde i Wimbledon og i semifinalen i French Open, men det er første gang i 14 forsøg, og hun er længere end anden runde i en af de to Grand Slam-turneringer, der bliver spillet på hardcourt. Hendes helt klare favoritunderlag er gruset, og Wozniacki har ikke haft problemer med hende de to gange, de har mødt hinanden. Og så for lige at komme tilbage til det med Wozniacki, med at grave sig ud af sådan en oplevelse der. Tænk på, for 2 år siden, der var Kerber altså nede med matchbold i første runde, og ender med at vinde Australian Open. Måske. Yeah. Det ser vi på. Det ser vi på i næste uge. Jeg mødte 2 gange tidligere, begge gange på hardcourt, begge gange vandt Wozniacki med 7 overskydende partier. Kan hun bare nøjes med at vinde med 6 overskydende partier, så giver det 2-0-2 i talende stund. Den køber jeg ind på. Den køber ind på. Så en relativt klar sejr, sådan noget 6-3-6-3-agtigt. Det vil være. Gør mig ikke klar. Der skal du ikke gøre dig klar. Eller hvor? Ja. Så vi satser os på, at Wozniacki relativt let i gåsøjne spiller sig videre til næste runde. Og for at så booste også til noget attraktivt noget, så skal det være med minimum 6 overskydende partier. Sådan et lille spil på Wozniacki, så hold løbet øje med Jakob Hansens spilleside inde på Facebook, hvor der dagligt jo er det her high-low, hvor du finder et højt odds og et lavt odds og spiller som dagens. Ja, så forslag til både kvinder og mændenes turneringer over i sportsmagasinet på Unibets side.